Jeg ønsker herren en rigtig god morgen. Her er stopbrokken, hvis herren ønsker at stå op. Tak, gode kammertjener. Jeg vil gerne stå op, men jeg beder jer, gør mig ikke noget ondt. Gud bevare os. Vi vil ikke gøre herren noget ondt. Vil I ikke være så venlig og sige mig, hvem jeg er? Vil herren ikke, hvem han er? I går var jeg hjemme på bjerget. I dag... jeg ved ikke rigtigt. Vi er glade for, at herren er i så godt humør i dag. At han kan lave sjov. Gud bevare os. Hvorfor græder herren? Jeg er ikke jeres herre. Jeg er hjemme på bjerget. Send bud efter min kone, så kan I selv høre det. Men sig, at hun ikke skal tage Mester Erik med. Jeg er bange for, at herren er blevet syg. Han straks et par læger. Kender herren mig ikke? Jeg kender ikke mig selv. Hvorfor skulle jeg kunne kende jer? Jamen, jeg var jo selv på jagt med herren i går. Jeg har aldrig været på jagt. I går sagde jeg hos Jakob Skomager og drak for 12 kilde brændevin. Jeg hører med smerte, at haven ikke har det godt. Nu jeg var tørstig af det brændevin, jeg fik hos Jakob Skomager. Giv mig et krus øl og lad mig gå. Jeg behøver ingen læge eller nogen medicin. Det kalder jeg at fantasere. Lad os følge herren puls. Herren har haft en ond drøm, og nu tror han, at han er bønnen. Han skal have de alt at drikke og spise, som han kan bedst lide. Jeg er ikke hjemme på bjerget. Hvis nej. Er den ånden ikke min kone? Slet ikke. Herren er jo enkemærk. Er det sandt, at jeg drak pengene op hos Jakob Skomager? Nej, det. Jeg vil ikke tænke på den ånd mere. Det må have været en drøm. Vil herren spacere lidt i haven, mens vi laver frokost? Ja, men det skal være hurtigt. Jeg er både sulten og tørstig. Jeg ser, at brødet er været lækkert. Hvilken vin ønsker herren? I ved selv, hvad jeg plejer at drikke om morgenen. Her er kanariesæk. Vil herren smage den? Ja, tak. Det er en god vin. Et glas vin mere. Hvor har du den ring fra? Den har herren selv givet mig. Det kan jeg ikke huske. Jeg må have været fuld. Det er jo 10 rigsdaler værd. Når jeg er fuld, kan jeg ikke sælge mine bukser bort. Men hvad jeg giver om aftenen, skal I give mig tilbage om morgenen. Hvad er dit løn? 200 heste. Hvad laver du for så mange penge? Det er for meget. Når jeg har spist, skal jeg hænge jer alle sammen. Jeg slaver i laden. Nej,
Nu kommer de båndetanke igen. En glas vin mere. Hvor er min ridderfoged? Han er her udenfor. Lad ham komme ind. Hvad befaler herren? Kun at du skal hænges. Ak, nåde herre, tænk på min fattige kone og mine 7 børn. Kone og 7 børn. Hvem siger, de skal lave? Ak, herre, min kone er så smuk. Så lad han komme ind. Velkommen. Vil du sove hos mig i nat? Vil du tillade, at jeg sover hos hende i nat? Jeg takker herren for, at han viser mig den ære. Hej, kammertjener. Et glas kanalisekt. Nu kender jeg desværre alting igen. Min trøje, min hat, mig selv. Det gode var aldrig længere. Da jeg vågnede op, greb jeg efter et kanalisekt, men fik kun lort i handen. Bare kunne jeg komme i paradis igen. Skal jeg tro, at min kære mand kommer i ulykke? Enten har fandt eller ved han, eller også sætter han og drikkende penge op på krogen. Men hvad siger jeg? Ligger han ikke der og sover? Hvorfor har jeg så en bedste mand? Ej, hvad er det? Hvem er jeg? Hvor er jeg? Hvem slår mig? Jeg skal lære dig. Hvorfor slår du mig? Lille, hvorfor slår du mig? Du ved ikke, hvad der er sket. Hvor har du været hen så længe, din følgehund? Hvor er scenen hen, du skal købe? Jeg kunne ikke komme til byen. Hvorfor kunne du ikke komme til byen? Jeg var i paradis på vejen. I paradis? Jeg skal lære dig paradis. Sølle lille, slå mig ikke mere. Fortæl straks, hvor du har været, ellers slår jeg dig ihjel. Det vil jeg gerne fortælle, hvor jeg har været, men hør op med at slå mig. Så siger det da. Jeg har været i paradis. Det er så sandt, som jeg heller Jeppe. Jeg har været i paradis.